Når tilliden tidligt har lidt skade. Tilliden til egne instinkter, egen kraft, beskyttelse og tryghed, intuition og medfølelse. Når den tidligt blev forstyrret og led skade, så henlægges den i skyggen for en tid. Og fraværet kan opleves som en energetisk forstyrrelse, som en amputation, som et forvrænget filter, der spænder ben i hverdagen. Ofte svøbt i skam, i fordømmelse, i forvirring, utryg, tunghed. Dog er forbindelsen ikke brudt. Tilliden kan genoprettes. Du er inde i intakt, evig, lysende, guddommelig. Genskab forbindelsen til din tillid.